Goddag. Jeg vil gerne forklare lidt om de såkaldte Lagrange-punkter. Og det er en af de special cases for det såkaldte trilling-problem. Og det man kigger på, det er, hvis du har to store legemer, og hvor det ene det er lampen, og det andet er bolden, hvor den ene er i cirkulation om den anden. Og så har vi et lille nyt legeme, som antager at have så lille en masse, at det ikke påvirker de to andre. Så er der de her 5 positioner, som er såkaldte stabile positioner. Det vil sige, der er et punkt indimellem her, sådan at når systemet udvikler sig, så vil de 3 legemers indbyrdes placering, den vil være bevaret. De 3 første, der ligger et mellem de 2 legemer, så ligger der et på den anden side, og så ligger der et på den anden side her. Og de 3, de er sådan ret intuitivt lettere at forstå. Hvis du kigger for eksempel, så må der være et punkt indimellem her. Og det skal så have den samme omløbstid som det her punkt, som det her legeme, om den store. Fordi så vil deres indbyrdes placering hele tiden være bevaret. Normalt, hvis du placerer et legeme herinde med den omløbstid, så vil centrifugalkraften ikke være stor nok til at modvirke den store tyngdekraft fra det store legeme. Men der har vi lige præcis tyngdekraften fra den her bold, det her legeme, som lige præcis vil trække den så meget ud, at vi vil få en resulterende kraft, som gør, at den har en helt rigtig omløbstid. De 2 sidste Lagrange-punkter, altså vi havde et herude og her. De sidste 2, de ligger i en ligesidet trekant, henholdsvis her og her, med linjen fra den store her til den mindre som grundlinje. Så hvis vi har en ligevinklet trekant, ligebenet trekant, ligesidet trekant her. Og de er lidt mindre intuitive, hvorfor de også er stabile. Men de er faktisk mere stabile end de andre 3. De andre 3, de hedder pseudostabile. Så hvis man påvirker dem lidt, eller putter dem lidt ud af deres position, så vil systemet udvikle sig kaotisk. Hvorimod de 2 andre Lagrange-punkter, dem som kalder Lagrange 4 og 5, de er meget mere stabile. Man kan se det som, at de er et minima for den potentielle energi, en form for potentiel energi. Så selvom du flytter dem en lille smule væk fra deres position, så når systemet udvikler sig, så vil de falde tilbage i den samme position igen. Så de er altså de mest stabile punkter. Så der kan man for eksempel placere en satellit eller sådan noget, og så vil den position være bevaret. Og det kan man sådan set også her. Og det er faktisk også det, man gør i praksis. Hvis du har en satellit, der hele tiden peger ind mod jorden og har solen på den anden vej, så kan du sætte det på et Lagrange-punkt, der ligger mellem dem her. Så vil det hele tiden bevare positionen, og den vil hele tiden filme ind mod jorden, eller sende ind mod jorden, og den vil have solen i ryggen. Så på den måde så kan man altså bruge fysikken i hverdagen også.